Hej, Else. Nej. Kom nu her. Hej. Nu går I nu. Ej, prøv at få her. Han lov at stå hernede, var. Hej, Mia. Din snemonster. Hej, Mia. Hej, Ebba. Hej, smukke. Hej, lille skat. Afsæt dine fingre. Hold op. Hej, Mia. Hej, surprise. Hej. Så du røven. Og så du røven til derovre. Hej. Hej, Sunday. Hold op, jeg har sat efter mig, det er lige ged. Og en G, hva'? Også dig. Hvor dum er så. Hvad laver du? Hva? Kan du godt lide min tilløg, hva'? Nej. Ja, så din grine, det ved jeg godt, men du må lige vente lidt. Super.